Nej. Øj, nu tager han det. Ej, den er blevet helt... Den der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halsen ud, den hoved mangler. Nej. Nej. Det er fandme voldsomt. Hvorfor fanden den kunne bare lade være at gå til løven? Jeg kan ikke helt se på det. Nej. Hvorfor skal de hen og provokere døre? De kan da bare gå væk. Den jagter den her ja. Nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider, den her. Nej, den ligger og skriger og lider. Den bliver slået ihjel. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Men de opsøger det jo selv, de der hyæner. De er jo ikke engang et byttedyr her. De hører sig jo selv til det. Nej, men det er jo stjålet hans. Hvorfor det? Han er stjålet tilbage til ham. Kan man se det? Er det uhyggeligt? Nej. Jeg tror, det er det. Den holder sig her. Er den død? Den løve går hen til den ikke andet, så gør det færdigt. Det skal ikke. Der er ikke noget for mig. Hold nu kæft. Du tager den der. Men det kommer til at tage flere løven. Det kommer til at tage flere. De æder vel også den, der er død, ikke? Ellers så spiser deres egen. Hvorfor går den ikke tilbage til det? Det tror jeg ikke. Der er nok meget der. Nu der kommer der en anden her. At den var død. Ja. Ligesom den viser dem. Vi bare se her. Så nu er der ikke nogen pointe med den her. Har du taget et billede af det der, hvor den står der? Nej. Tager du billede med din iPad? Nej, jeg har slet ikke haft tid til det. Nej, er der andre, der vil kigge i kikkert? Nej. Det er også nok for mig. Kaj, kigger den over i, når du vil filme. Anne, gider du lige kigger den der ned i det der trappe? Ja, det kan jeg mere. Nu er den for øje på noget igen.